Velkommen til en lille introduktion til Universitetspædagogikum. Jeg er din kursusleder på vinter 2015-holdet. Velkommen til. Først skal du lige se, hvad der ligger, eller hvor du finder dit Blackboard-site, som knytter sig til kurset. Når du logger på Blackboard på ilund.stu.dk og bruger dit brugernavn og password, så går du ind i Organizations og finder kurset under My Organizations. Blackboard åbner normalt på Courses, men det er altså herinde i Organizations, du skal finde det. Formålet med dit universitetspædagogikum har du her. I bund og grund skal du lære at gennemføre og evaluere og planlægge undervisning, og du skal kunne tænke læringsmål ind i forhold til de læringsaktiviteter og andre ting, du planlægger med dine studerende. Der er selvfølgelig også fokus på andre dele som rammefaktorer og hvordan du får tingene til at passe sammen med eksamen osv. Strukturen på universitetspædagogikum er lidt sjovt. Der er nogle faste ting, som du skal, og så er der et lille puslespil, du selv skal få til at gå op. Lad os tage det fra en ende af. Opstartsdagen var 10. december. Den har du været til. Og det der så kommer nu, det er første og andet internat, og til sidst er der en poster session dag. Første internat ligger så i januar, som der står på dit Blackboard side. 12. til 14. januar, og andet internat ligger i august. Hele kurset slutter lige efter december 2015. Kommer vi tilbage til. Det jeg mente med puslespillet, det var, at der er nogle åbne kurser, som du selv kan bestemme, hvad du vil have i. Og det er jo et kursuskatalog, som vi udbyder her fra SDUUP, og der kan du vælge at sammensætte 2 af de 10 ECTS der. Du er blevet placeret i en kollegavejledningsgruppe, og der er forventninger om, at de besøger hinanden og vejleder hinanden og giver hinanden feedback. Og du har også en individuel pædagogisk ekstern vejleder og en individuel faglig vejleder. Du skal lave et e-læringsprojekt, og der kommer lidt mere om det senere i den her podcast. Du skal lave et pædagogisk udviklingsprojekt, som jo er det, der er basis for poster, som du lavede den sidste dag. Under det hele skal du skrive dine refleksioner og erfaringer sammen i en universitetspædagogikums portfolio. På baggrund af den er der en portfoliosamtale, og op til portfoliosamtalen kan du også få lidt vejledning af dine vejledere. Portfoliosamtalen er det afsluttende element i dit universitetspædagogikum, og på basis af den portfoliosamtale med din interne og eksterne vejleder bliver der skrevet en udtalelse sammen, som vil fremgå af din bekræftelse på din deltagelse i det her store kursus. Internaterne er obligatoriske, og det skal give en masse indsigt i en hel masse forskellige pædagogiske teorier, som for eksempel constructive alignment, teorierne og andre modeller for undervisning og pædagogik. På internaterne er der også vejledning med din eksterne vejleder, hvor I laver fremlæggelser. Og husk til første internat at forberede 20 minutters fremlæggelse. De åbne kurser skal både give dig indsigt i forskellige pædagogikker og værktøjer til at gennemføre forskellige typer af undervisning. Du vælger mindst 2 ECTS point fra de åbne kurser, og der skal du være omhyggelig med at se på opslaget, hvor mange ECTS point det enkelte kursus tæller. Det strækker sig fra cirka et kvart og så op til i nærheden af et ECTS point per kursus. Vi har også mulighed for selv at udbyde kurser, hvis du kan samle nogle stykker, der gerne vil have et specifikt kursus. Så kan vi tage ud til andre campusser også. Nogle af vores kurser er i forvejen ude på de forskellige campi, så sørg for lige at tjekke, hvor det foregår, når du melder dig. Din interne vejleder er en faglig vejleder, som du har et meget stærkt fagfællesskab med, og den eksterne vejleder er mere teoretisk pædagogisk funderet og har pædagogisk erfaring fra undervisning selv.
Planlægningsansvar, når du skal modtage vejledning, det er dit. Du er også dagsordenssættende, og sørg for at få inviteret dine vejledere, så du samlet set modtager ca. 20-25 timers vejledning. Ud fra vejledningsseancerne vælger du et eksemplarisk praksis til din universitetspædagogikportfolio, som beskrives der. Du har din kollegagruppe, og I skal besøge hinanden, overvære og diskutere hinandens undervisning. Det er tværdisciplinære grupper, så I vil kunne give hinanden noget input, som du ellers ikke normalt får. Du skal lave et e-læringskompetenceforløb, hvor du udvikler et e-lærings-undervisningsforløb, eventuelt dele af noget eksisterende undervisning, du har, hvor du piller nogle timer ud, som vil være velegnet til at undervise ved hjælp af e-læring. Du laver en problemformulering, gennemfører det, og så skal du skrive en rapport om det. Det er alt sammen beskrevet i den pind i dit Blackboard-kursus, som handler om e-læringsprojekter. Dit e-læringsprojekt bliver også en del af Universitetspædagogikums portfolio. Det pædagogiske projekt er et projekt, hvor du vælger en indsatsområde og arbejder meget intensivt med et særligt område, som du gerne vil udvikle dig på og udvikle din undervisning i. Til sidst, når du har nogle data og evaluering af projektet, så skriver du en poster sammen, og den præsenteres den 9. december 2015 på en poster session. Der er således en række formelle krav, der skal være i orden, for at du kan få godkendt dit universitetspædagogikum. De her krav, de står også på Blackboard-siden under formalia. Vær omhyggelig med at gå dem alle sammen igennem, og sørg for, at det hele er gennemført til tiden. Som det sidste hernede, kan du se, at portfoliosamtalen med din interne og eksterne vejleder skal være afsluttet senest 6 måneder efter din posterpræsentation. UP-portfolien består af nogle forskellige elementer. De blå, det er praksisbeskrivelser. Du tager en fremlæggelsesseance, det kunne være fra noget af din supervision fra din kollegavejledningsgruppe. Og så tager du en eksemplarisk praksis, hvor du reflekterer frem og tilbage over, hvad der foregår. Der kan man f.eks. bruge HIM og JIVES refleksionsmodel eller relationsmodel eller noget andet. Men så for at have en model og nogle parametre at hænge det op på der. Så har du dit e-læringsprojekt, som jo er beskrevet i Blackboard-kurset, og du har det pædagogiske udviklingsprojekt. Så skal du beskrive din pædagogiske grundholdning, det er den lille her, hvor du skriver om dit syn på læring og undervisning og dit fagdidaktiske overvejelser. En pædagogisk grundholdning er jo ikke sådan noget endegyldigt noget, men er jo noget, man undervejs i sin undervisningskarriere udvikler og gør bedre og bedre og ændrer på, afhængig af forskellige faktorer i ens omgivelser også. Så har du dit undervisnings-CV, som du også skriver ind, og det kan du lige så godt få gang i. I virkeligheden vil jeg råde dig til at begynde at skrive på i hvert fald den grønne og den lille og også nogle af de blå, lige så snart I kan komme i gang med det. Så kan I altid vende tilbage og revidere det, så til sidst fremstår det som et færdigt produkt. Jeg skal lige huske at sige, at på jeres Blackboard-kursus er der vejledning til, hvordan I laver den her UP-portfolio. Det er meget vigtigt at komme godt i gang med den, og bruge den skabelon, der er lagt, hvor fanebladene, der passer til de her ting, allerede er dannet. Så se vejledningerne, inden du går i gang. Der er en poster session, som jeg kort har nævnt, og det er kan man sige, den fælles afslutning på jeres universitetspædagogikum vinter 2015. Derefter så ser du bare dine interne og eksterne vejledere til jeres universitetspædagogikums portefoliesamtale. Den tager udgangspunkt i din portefolie, og du skal forberede dig på at fremlægge nogle hovedpunkter, og I skal drøfte de pædagogiske spørgsmål, som relaterer sig til din praksis. Formålet med portfoliesamtalen er, at du får feedback på, hvor du er nu, og hvor du kunne bevæge dig henad i din pædagogiske undervisningsmæssige udvikling.
og man kan sige, det er det sidste snak med vejlederne. Efterfølgende vil den interne vejleder skrive en udtalelse sammen, som fremgår af dit bevis. Den var cirka 30-45 minutter, og det er dig, der indkalder og planlægger og sørger for, at den bliver holdt. Du har en deadline på 6 måneder fra poster-session til at få det gennemført. De fleste vælger faktisk at holde den noget før, fordi at det hele er præsent, og man ved lige, hvad man har været igennem og står for som underviser, fordi det hele er så tæt på der. Så det vil der også være mit råd til dig. Jeg er din kursusleder, Sitra Nørgaard, og hvis du har nogen som helst former for spørgsmål eller noget, du er i tvivl om, så skal du endelig maile mig eller ringe til mig. Tak for opmærksomheden.